Hej alle sammen. I dag vil jeg vise jer, hvordan jeg laver en ny verden og så med liv. Og jeg vil også vise jer, hvordan man dyrker og laver mad og alt sådan noget. For hvis man ikke har det, så dør man bare sult. Og vi begynder på mine and TTR. Og jeg viser ikke, hvordan man gør, når jeg er download igen. Play. New. Så den er creative, eller hvad det står. Nej, survival. Du skal trykke på sådan med liv. Laver den bare. Begynder. Spil. Liv. På den. Det var godt nok den dårligste verden, man kom ind i. Nej, det var det ikke. Godt, der er masser af træer. Der er også bare lige noget sukker, sukkerrør med, så vil jeg ikke have brug for det. Ja, der er en gris, nu skal dø, så vi kan få mad. Se, der er korn. Det er sådan, så korn ser ud, der er en ko. Dø. Fanden i helvede. Dø. Godt, så fik jeg også masser af den. Jeg vil også gerne vise jer, at man også kan lave miner og alt sådan noget. Og der er lige en ting. Skal jeg ind på den her crafting table. Lave 4 af de her. Og se, nu kan vi lave en crafting table. Nu har jeg lavet det. Sætter den bare der. Nå. Jeg fælder bare hvert træ. Det her bliver bare sådan en visevideo, hvor jeg viser, hvad for nogle ting man kan lave med forskellige ting. Så lige 2 træer. Der, sådan en der. Og. Nå, godt. Den kan man fælde træer med. Jeg ved godt, at jeg ikke spiller i den samme verden som før, men det er sådan en livverden. Så når man spiller med liv, så er det mere udfordrende. Når man mister alle de der røde hjerter, som død. Så det er bare med at overleve i det her. Der er den der med. Okay, så jeg skal bare fælde masser af træer til et hus. Jeg fælder bare nogle træer. Lige meget det ikke er de samme farver. Det kan man bare, det når vi til, når vi skal lave dekorationer. Jeg viser også, hvordan man laver fakler og alt sådan noget i det her. Der er masser af træer. Og den der baggrund der, den kan, altså når jeg starter, den kan godt ændre sig. Men det er meget små chancer for, den gør.
Og der er sapling. Dem kan du så plante. Sådan der, så kan der komme en lille træ der. Amen. Vi skal også bygge et hus, som bliver noget af det sidste, vi gør. Okay, nu tror jeg har nok 3. Godt. Så bygger jeg et hus lige her. Det passer meget godt. Ja. Huset kommer bare til at blive sådan en lille firkant, hvis man kan sige det på den måde. Gør ikke noget. Der. Vi har meget træ, så jeg kommer ikke til at se mig fælde træer mere. Men det bliver den tredje video, jeg laver, for jeg har så ikke det andet program, det vilde tog. Det må jeg meget gerne se, hvis I ikke har set episode 1 af Minecraft for begyndere. Så meget gerne også se det vilde tog. Men jeg er hver træ. Jeg håber godt, jeg har den der. Den fælde hver træ. Sådan en. Så det står i baggrunden, så er det fordi det bliver hver aften hos os. Okay, det bliver kraftigt. En skål. Og så sådan en der, bare 2. Ja, vi tager 2. Det er så den, man hakker sten med. Jeg laver bare en mine her. Det bliver ikke lige. Jeg har også lavet sådan en lille manuskript. Men den kommer ikke til at følge helt. Okay, det bliver ikke. Der er kul. Det kan jeg bruge til at lave fakler med. Jeg ved godt, at jeg er stille, men det er lige meget. Og det har jeg også kun nemt. Når man er koldkask i XP, ikke ved XP, så er det sådan nogle små dem, som man ikke får i hænderne, men som man får på det der, hvor der står 1, og det. Så jeg er level 1, og jeg hugger en masse sten. Jeg ved godt, at den her episode ikke bliver spændende. Jeg kunne lave fakler. Godt, så har jeg lavet de fakler. Der. Det ligger. Meget dejligt, at jeg også kan vise, hvordan man laver til liv. Jamen, så går jeg op igen. Op. Nu kan jeg så bytte min. Så begynder jeg også. Nu går jeg igen ind i huset, og det er bare igen. Der. Jeg skal sådan fakkel nu, når jeg
gang. Og nu laver jeg lige. Så kan jeg lave sådan en der. Sådan en der. Hvad hedder det nu? Hvad det? Nej, det gør jeg ikke. Sådan en der. Skål og spær. Har jeg så nok til en ovn? Okay, jeg hugger lige en sten mere. Bare en. Og jeg lover, når jeg har halshugget, det er den sidste sten. Jeg så går ind i huset igen. Så laver jeg ovn. Og så er lige sidste, og det her er det sidste træ. Og jeg ved godt, at der er støj i baggrunden. Det er bare min venner og lillebror. Det er skidt. En kiste. Og så tror jeg faktisk, det er slut dag. Og det næste viser jeg, hvordan man laver jernting. Håber I nyder videoen, og farvel og slut.